Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag står jeg ude på en fodboldbane igen. Jeg skal lave en der august, en fodbold der, hvor vi har nogle forskellige ting jeg skal prøve at klare. Hvis jeg ikke klarer dem, så skal jeg klare en der. Lad os bare komme i gang. Det første challenge, challenge, det er at jeg skal ramme målet lidt længere væk fra. Det her det er ret nemt, men jeg starter her, så rykker jeg længere tilbage. Til sidst havner jeg helt over ved målstregen. Ja. Lad os bare komme i gang. Jeg tror ikke, jeg klarer det her, men tro på det. Jeg skal lave den der, så jeg vil egentlig bare komme hjem og lave den. Hej. Jeg skal... Jeg klarede ikke første challenge, så jeg skal have en udfordring. Jeg trækker egentlig bare en. Okay. Spis en skefuld mel. Mange tak. Okay, jeg vil egentlig bare nyde den her dejlige skefuld mel. Ej, jeg kan næsten ikke trække vejret, mand. Jeg kan ikke trække vejret, mand. Så er det crossbar challenge. Man har 3 skud til at ramme crossbaren. Det klarer jeg. Easy. Første skud. Jeg skal lave endnu en der. Og jeg tabte anden der også. Jeg skal også drikke ny endnu. Jeg håber, jeg skal drikke vand nu, mand. Okay, næste jeg skal gøre, det er drik en flaske vand på 10 sekunder, yes! Yes, får jeg lige almindelig ud. Er du klar? Tiden er gået. Lave det her stolpe challenge. Ja, og den er klar. Okay, nu er det stolpe challenge. Jeg har den her. Vi har også tabt 3. challenge, så skal jeg trække endnu en ting. Elastikslap. Jeg skal simpelthen slappe mig selv med den her elastik.
Det går ondt. Det så ind, Markus. Sådan her. Er du klar? Okay, højere. Vi prøver igen. Den næste challenge, det er, hvor man skal, hvor bolden den skal ende på stregen, altså målfeltstregen dernede, og den her har jeg. Endnu en der. Fordi jeg har top 4 challenge. Jeg er ikke så god til det her fodbold i dag. Så skal jeg trække en ny. Læg 10 isterninger ned i dine bukser. Mange, okay. Det vil jeg bare gøre. Første. Lad lige over på min. Det er koldt. Okay, femte og sidste challenge er, at jeg hænger min taske op. Så skal det egentlig bare på at ramme. Jeg hænger den op i skoven. Okay, det er det femte og sidste challenge. Men det femte og sidste challenge, den her har jeg. Det går ud på, at jeg skal skyde den der bold herfra og prøve at ramme tasken. Lad os bare komme i gang. Første skud. Jeg ved godt, at jeg ikke spiller så godt i dag, men mest også, så I kan se mig lyde. Lad os komme ud. Okay, sidste skud. Tak, femte challenge. Jeg tabte alle. Så nu skal jeg ringe til en af mine gode venner fra Langebjerg og sige, at jeg stopper til fodbold. Så det vil jeg gøre. Hallo Oliver. Hej Oliver. Hallo? Hej, det er mig. Jeg ringer fra en andens mobil. Nå, hej Larsen. Hej, det er fordi, at jeg har fået det her sindssyge tilbud om at spille i Helsingør. Ja. Og jeg flytter fodboldhold. Seriøst? Ja. Du bringer mig ikke? Nej. Seriøst? Ja, det er rigtigt nok. Min mor fik sådan en opkald af en eller anden. Nej, du tager pis på mig. Nej, jeg gør ikke. Du tager pis på mig. Nej, jeg gør ikke. Er du sikker? Ja, jeg mener det. For helvede. Er det 100? Ja. Jeg kan næsten ikke tro på det. Nej. Fordi det ikke passer. Fuck dig. Jeg tror på det, din idiot. Du er med i en video, Ali. Ja. Ja. Du tog pis på mig. Ja. Er det rigtigt? Jeg skal ikke, bare roligt. Er du sikker? Ja, jeg skal ikke, bare roligt. Okay, tak. Jeg blev helt bange der. Det var ikke så godt. Nej. Nå, men vi ses. Vi ses. Hej. Hej.
hej alle sammen, eller tak alle sammen, fordi I så med i den her video. Håber I vil se med i min næste video, og håber I vil like og subscribe. Ses i næste video. Hej.